Velkommen til denne her korte demonstrationsvideo i, hvordan du skifter dine sikringer og kontrollerer, om dit HF4-relæ er tændt. Som du kan se her, er sikringen sprunget. Når du skal skifte sikringen, slukker du gruppen over på 0, skruer porcelænsisolatoren ud, prikken mangler foran på sikringen. Den kan enten være rød, grå eller sort. Isæt den nye sikring imod dig, så den røde prik er hen imod dig. Sådan. Skru den på plads igen. Og tryk på 1. Så har du strømmen tilbage. Skuffesikring. Når du skal skifte sikringen i denne type, løfter du knappen ned på 0. Skuffen løfter du nedad og udad. Herinde der sidder sikringen. Sikringen tages ud således, og du skifter med ny sikring. Igen husk, at prikken skal være imod dig selv. Sæt skuffen tilbage, klik den op på, og tænd for gruppen. Strømmen er nu tilbage. Mangler du al strøm i lejligheden, er det typisk fordi dit HF4-relæ er slået fra. Dette kan du kontrollere ved at kigge på dit HF4-afbryder, om knappen er nede på 0 eller ude. Er dette tilfældet, løfter du den op på 1 igen, så skulle strømmen gerne komme tilbage. Jeg vil nu demonstrere kort, hvordan du betjener HF4-relæet. Nu er strømmen afbrudt. Jeg løfter tilbage på 1, og strømmen kommer igen. Der findes mange forskellige HFI og HPFI-relæer. De er dog enten med en vippeknap eller en drejeknap. Typisk for dem alle er dog, at de skal være på oven eller i for at være tændte. Er dit HFI-relæ af ældre dato, kan dette være en drejeknap. Her skal den være i lodret position for at være tændt. Har du et HFI eller HPFI-relæ af nyere dato, kan dette også være med en farveindikator. Her skal den indikere rød for at være tændt, hvilket betyder fare, og grøn for slukket, hvilket indikerer sikkert. Vi har nu demonstreret for dig, hvordan du skifter dine sikringer og kontrollerer HF4-relæet til tændt. Hvis du fortsat mangler delvis strøm eller al strøm, er du velkommen til på nedenstående nummer her og kontakt Dong Energy. Vi svarer 24 timer i døgnet.